6 months later. Det mindste angst. Ja, ja. Der er dejligt godt. Det eneste, den sang vi har, det er Godt. Meget smukt. Hvad siger du? Du er bare sådan. Du er kendt. Det lyder dårligt. Oh yeah. Fedt. Det var den sang så. Nice lavet, mand. Fuldstændig. Vi skal snakke om det. Nå, en god mand. Jo, mand. Ja, ja, nej, du er god. Ja, du er god. Men det er en af de... Lidt høj action. Ah! Det er det, når fingrene sådan lige dør, ikke? Når det er sådan helt, åh, der er ikke mere, der er! Åh, nej, okay, okay, okay. Det ligger dumt i forhold til sådan her. Altså, det handler meget mere om, hvor man placerer den her hen hele tiden. Det er derfor, de kører bare. Ja, ja, ja.
Ja, ikke også? Ja. Ja, for det lyder sværere end det er. Jamen det er det, jamen, det skal bare være, hvad mit mål kunne det der. Det er jo nærmest ligesom Guitar Hero, det der. Sådan 1, 2, 3, 4, 1. Tapping er Guitar Hero, fordi det er jo bare at slå på det rigtige sted. Jamen du skal bare holde den et sted, skal du ikke det? 1, 2, 3, 4. Hvad er det du bare? Det kunne være præcis, som jamen det kunne jeg nemlig. Spotify nu. Der. Åh, undskyld. Det er man ikke godt. Den er ikke god.